Okay, jeg så det her hack på TikTok, og jeg kan simpelthen ikke tænke, før jeg ligesom selv prøver det. Så nu skal jeg lige over og købe en pose slik, og så kommer jeg tilbage. Nej, du skal med mig. Alright, here we go. Altid lakridser, altid lakridser. Okay, først skal vi lige prikke hul heroppe, den her lille dut. Så, den er fri nu. Næsten. Sådan der. Jeg har lige sat mig ned på gulvet, så det er lidt lettere at se. Men vi skal lige have åbnet posen. Gør man åbenbart ved at hive den her ned. Skal vi se. Okay, man åbner ned hele vejen ned igennem midten. Så spiser man det slik, man gerne vil have. Man er vel på farten, og det hele er hyggeligt indtil, når børnene får diarré og skider sig selv op ad ryggen. Nu er der lort over det hele, og du vil gerne gemme posen til en eller anden dag, når du får appetit igen. Så folder du hernede i bunden. Op mod toppen, vel at mærke. Snupper lige den her. Så tager du den lange dut ind igennem hullet. Sådan. Rundt om. Og så finder du hullet igen. Og så kan du gemme dit slik til senere.